4 kameler i stallen. 9 ude i anlægget. 2 inde i kamelgården. Chester Zoo er meget opsat på at få kameler, og de er ikke til at skaffe i England. Vi har mange, så vi kan sagtens undvære et par stykker. Derfor sender vi 200 afsted til englænderne, en hund på 1 år og en på 7. Vi har til gengæld fået en rød panda af Chester Zoo. Kamelerne skal ikke afsted i dag, for inden de er rejseklare, skal de først testes for diverse sygdomme. Et krav for myndighederne, og her undgår de ikke en bedøvelse. Nu tager jeg jo en stor portion blod. Ja. Og de bliver så testet for 5 forskellige sygdomme. Blodtongen, leukose, brucellose. Det er de sygdomme, som englænderne forlanger, at de skal testes for. Og så tester jeg almindelig for herpes. Ja. Og så tuberkulose. Ja, den skal jeg jo så selv aflæse her. Ja. Om 72 timer. Kamelerne får meget tid til at gå med at kalde på familien. De er jo også flokdyr. Jamen, det går helt fint. Det går fint, det der. Nå, det var da herligt. Nu er man blandt venner igen.